Se, hvor nøje det ser ud. Kæft, ja. Men det er rigtigt sådan, på sådan et rigtig godt billede, der er som godt sådan sidder med det der. Du ser helt godt i ansigtet med de lange, det var sådan her åbne. Det var sådan en halv blink, du lige har lavet. Jeg elsker kameraet at komme frem. Du kom til torsdag. Vi har en nyhed, som nok kommer til at ramme lige i hjertet. Altså solar plexus. Spoiler alert, der kommer ikke noget sjovt. Fordi vi har jo lidt lovet, at vi kom med en video i dag. Ja. Og til de 100... Vi havde sat deadline måske lidt meget hurtigt. Fordi at alle dem, som bare har prøvet at have et kamera foran sig, de ved, hvor krævende det er. Det her er nok vores sådan 5. take. Lidt uoverskueligt. Ja. Men, nej, det er ikke uoverskueligt, hva'? Nej, det er ikke uoverskueligt, det er bare lidt hurtigt måske. Og vi vil gerne levere noget sådan 4K HD kval til jer. Ja. Og vi undskylder til de 150.000 danskere, som vi jo ved har ventet på den her video, hvor vi taler om ja, det vil jo være altså. Men prøv at I er bedre tjent uden vores iPhone. Slat en iPhone-optagelse lige nu. Prøv at se, jeg kigger på mig selv igen. Jeg kigger på mig selv gennem hele det her show. Jeg har kun kigget på, hvordan det ser ud af det her røde udslæt, jeg får på min fucking hals. Det er det nervøse udslæt, bro. Og jeg har gået og sagt til min mor sådan, nej, det er mælk. Jeg kan simpelthen ikke tåle mælk. Og så er det bare, det er mælk. Det er jo bare svar til alt. Det var også derfor, jeg fik bumser den gang. Nå. Men altså, hvis vi lavede den her video her i dag, som faktisk vil være seriøs, så vil vi, som vi har talt om, det vil være lidt som at sælge sand i Sahara. Fordi at I har det jo sjovt nok, altså uden os. Så vi har simpelthen tænkt os at vente, fordi der er kommet noget i spil, som vi bliver nødt til at tage ind. Det er ikke mælken, nej. Det er ikke mælken. Det kan vi ikke blame denne gang. Nej, fordi at vi går fra mælk til fløde nu. Fordi at vi venter på noget, som faktisk mener, I skal vente på. Vi kan altså klippe i det. Vi kan ikke klippe i det. Jo. Hvor vil du klippe i det? Jeg har ikke et klipprogram, bro. Det gør jeg hver gang. Så fordi jeg stammer så meget, så klipper jeg min stamning. Du kan bare se det her. Okay. Har jeg også det? Du er bare helt vildt rød. Det er ligesom når man sådan... Når man onanerer, så får man sådan en inflammation ned. Jeg troede det godt var. Og jeg sidder med præcis samme tanke lige nu. Jeg var sådan efter jeg havde gjort det sådan, og tænkte, hvor stor er den nu, den der mæs der. Og så er det bare som om, det var sådan, at alle eksploder over fra midten af, der var blevet rød. Jeg troede præcis, at det kun var fucking mig. Nej, hvor er det dumt, nej. Shout out til alle onanister. Ja, okay. Vi kommer tilbage. Og det indeholder forhåbentlig noget, der starter med G og slutter på Illy. Så smider du den. Ja. Så forventer de lidt. Nu er fællesnævneren sat. Nu er den der. Den er smidt nu. Vi vender i hvert fald stærkt tilbage, og det er, vi sidder og arbejder nu. Helt ind. Bare der er pile på sådan en her, så ser det jo fucking klogt ud. Det ser jo ret godt ud og kommer på noget nyt. Så kan man også godt se, at det også samtidig er meget hårdt, fordi... Og man kan godt se, at vi ikke direkte er gået hjem, efter hvor har været den her. Ja. Men altså, som Kajsa har snakket om her, der sker rigtig meget for tiden, og vi har rigtig meget at se til. Og, for os, det er ikke fordi, at de sådan følger hele tiden. Nej. Hvad er der 40? 39 i dag? Vi har 39 likes. Der er en, der er eller ikke likes. Der er en, der faktisk har været inde og unlike. Det er lidt sur over, at vi fik sådan unlike. Unfollow os. Unfollow, det er det hedder, ja. Så det var vi sgu lidt ked af. Så vi er på 39 followers nu. Ja, men in product. Fuck da. Hot dog. Hot dog da. Hot dog da. Husk at besøge de lokale pizzerier. Gør alt godt, som når du nu ikke får vores video. Ja, det er fedt.